Hej og velkommen til Lindberg. I dag skal jeg vise jer lidt omkring vores tre forskellige traktorfræsere. Denne fræser har en bredde på 155 cm og en arbejdsbredde på 135 cm, og den kræver en traktor på mellem 30 og 45 heste for at yde det optimale. Den er monteret med 30 knive, og med dens egen vægt på hele 305 kg får du en virkelig kraftig og robust fræser. Hvis du har brug for en lidt større maskine, så har vi disse to. Denne fræser er 200 cm bred og har en arbejdsbredde på 180 cm. Den kræver en traktor på minimum 50 heste for at yde det optimalt. Denne maskine er monteret med 42 knive og med en egen vægt på hele 425 kg, så får du her også en virkelig kraftig og robust fræser. Og til sidst, men ikke mindst, så har vi den helt store model. Denne maskine er 250 cm bred og har en arbejdsbredde på hele 230 cm. Den er monteret med 54 knive og har en egen vægt på 520 kg. Denne fræser kræver en traktor på minimum 75 heste for at køre optimalt. Med disse tre maskiner får du en særdeles driftsikker, effektiv og robust fræser, der ikke står i vejen for at arbejde i områder med mange sten. Selve karossen er opbygget af ekstra kraftigt materiale, derfor også den forholdsvis høje egenvægt på de tre forskellige maskiner. Alle tre modeller er monteret med et justerbart bagstykke, hvilket giver et rigtig flot resultat og øger sikkerheden under arbejdet. I hver side af alle tre maskiner er der monteret et slæbesko, hvor du har mulighed for at justere arbejdsdybden. Den maksimale arbejdsdybde på alle tre maskiner er hele 18 cm. Kniven er drevet af aksler, så der ikke er noget med kileremme, der springer eller som skal justeres med tiden. Og så kan knivene nemt skiftes enkeltvis, hvis du skulle være heldig at knække en. Gearkassen på alle tre modeller er ekstra kraftig kvalitet, og tandhjulen ligger godt smurt i den medfølgende gearolie. Og så er de selvfølgelig også nemmere at vedligeholde. Jeg vil anbefale at smøre lejene for hver 20. arbejdstime. Alle maskinerne monteres med et trepunktsophæng i kategori 2-gruppen. Og så følger der selvfølgelig også en PTO-aksel med springbold med i prisen.